gange, så kan man godt se på folks ansigt, at det ved I godt, hvad er. Nej, det ved I ikke, hvad er. I tror sikkert, at man kun tør røv. Altså. Og det er bestemt ikke det, man gør. Altså, vi passer på deres bedste forældre, eller på deres mor eller far, som er meget, meget syge. Vi er ligesom dem, der er der den sidste tid. Vi bruger 3,5 år på at læse den her uddannelse og udvikle os rigtig meget vores faglige og personlige kompetence. Så jeg er meget stolt over, at jeg læser til den her uddannelse. Der er sådan et bredt spektrum i alt det, vi arbejder med. Og man kan både arbejde i psykiatrien, og man kan arbejde på plejehjem, og man kan arbejde på et hospital. Vi er på en måde er meget tæt på beboerne, og vi kan hjælpe dem med mange ting. Jeg troede ikke, det var noget for mig at være på et plejehjem. Jeg har faktisk altid troet, at jeg ville være sammen med nogle fødsel, på en fødselgang. Men jeg er blevet rimelig afklaret med, at jeg hører til på et plejehjem.